God eftermiddag og velkommen til. Vi rapporterer i dag fra studiet i S23. Politiet i Østrig fandt torsdag aften en lastbil med 71 lig. 71 lig, det var alle sammen syriske flygtninge, og det blev fundet i Østrig som sagt, men det var en lastbil med ungarske plader. Og det blev fundet tæt på grænsen til Ungarn. Og man går ud fra, at de har ligget i den her lastbil i lang tid, fordi at deres lig var nærmest ved at gå i opløsning. Og indrigsministeren fra Østrig siger, Johanna Mikleitner, udtaler, at det er en mørk dag for Østrig. Og ministeren mener nu også, at Østrig vil stramme grænsekontrollen og øge kontrollen på alle de internationale tog i de kommende uger. Og det var breaking news fra S23.